Vi overnatter i Knuthenborg Safari Park i Cambroaha. Kom med ind og se den flotte indretning. Det er et kæmpestort telt med en stor terrasse og en fantastisk udsigt. Der er 3 værelser og et stort badeværelse. Det hele var meget rent, og vi fandt ikke en eneste edderkop. Der er et fint køkken med alt, hvad man har brug for, og en rigtig god stor stue. Og så er der selvfølgelig terrassen, hvor elefanterne kom utroligt tæt på. Førstehjælpspakken fik vi også brug for. Oliver havde slået sin fod. Og så skulle vi ud og opleve både i den her vogn fra teltet og i bil. Vi fik set næsehorn og giraffer, og vi var også ude og fodre nogle aber. Så tog vi i Limpopoland, hvor vi prøvede helt vildt mange forskellige forlystelser. Så gik vi i Mombasa, der ligger i Limpopoland, og hentede det mad, vi skulle have. Der var både vores aftensmad og vores morgenmad. Og det hele var bare så lækkert, og der var rigeligt. Så blev det tid til, at vi skulle lave maden. Og velbekomme her på terrassen med udkig til elefanter og zebraer. Vi sluttede af med nogle lækre desserter. Og så skulle vi ellers ud og opleve igen. Parken var nu lukket, så der var meget færre mennesker. Vi tog blandt andet på Evolutionsmuseet, som var super spændende og rigtig lærerig for drengene. Det her, det var bare en del af det. Og så ellers hjem igen og se elefanterne, der synes de skulle i bad. Det var en fantastisk oplevelse at se. Og så blev det ellers tid til godnat til drengene i nogle elefantbøger, som vi fandt i Limpopoland. Og så blev jeg banket i 500. Og dagen efter så lavede vi en lækker morgenmad. Vi tog en tur i dinosaurskoven og fodrede aber igen og så en masse af dyrene en gang til, inden vi tog hjem. Tak for den her gang.